Det var en ganske almindelig hverdagsaften, og jeg kørte som afløser værtinde, og jeg står i gang med at tælle kassen. Da vi har et bord tilbage, og de har siddet et par timer og hygget sig og spist, og de kalder en tjener ned til bordet og vil gerne have sunget en fødselsdagssang. Og det vil vi jo selvfølgelig gerne, men de vil jo så gerne have hele køkkenet med. Så vi må ud og hive alle køkkenmedhjælperne ud og kokken ud, og så står hele restauranten og synger fødselsdagssang for to mennesker. Og det var de så glade for, så de gav os 1000 kroner i drikpenge.